Stop den igen, de har lige snakket. Her ser vi Jakob. Han er 16 år gammel. Han får en idé. Jakob er cykelentusiast og får den idé, at han gerne vil starte sin egen virksomhed. Han vil gerne have sin hobby som sit arbejde og hverdag. Jakob får registreret sin virksomhed inde på Skats hjemmeside, og han kan nu starte sin virksomhed op. Han arrangerer et møde med Væksthuset omkring oprettelsen af sin virksomhed. Hej Jakob, velkommen til. Jeg hedder Hanne. Mange tak. Jamen Jakob, jeg har kigget lidt på dine papirer, og det ser overordnet rigtig fornuftigt ud. Med hensyn til dine omkostninger, har du så udregnet, om du kan få et overskud ved det her? Ja, det har jeg. Okay. Udover det, hvilken kapital har du så til rådighed? Personligt der har jeg altså en opsparing, og så udover det, så har jeg en meget rig farfar, som gerne vil spille et symbolisk beløb oveni. Det bliver noget vigtigt. Det lyder som en god idé. Så er der en hel del regnskabskrav, som du skal være klar over. Det ved jeg ikke, om du er. Det er jeg. Super. Hvilke oplysninger har du tænkt, der skal være offentligt tilgængelige ved din virksomhed? Det er CVR-nummer, adresse, telefonnummer, e-mail osv. Og det har du også styr på, så det lyder godt. Så skal du være opmærksom på, at der er en masse problemer, der kan opstå med hensyn til gæld og andre problemer inden for det økonomiske område. Og sådan er det, når du står med din egen virksomhed. Så men senere hen, der kan du altid beslutte dig for at ændre det til et selskab, hvis det er det, du beslutter dig for. Jamen, tak for det. Og så ses vi forhåbentlig om en uges tid til et afsluttende møde, hvor vi forhåbentlig kan få skrevet på en kontrakt, så du kan komme i gang med din virksomhed. Det vil jeg se frem til. Det er godt. Så for den gang. Mange tak. Fortsæt god dag. I lige måde. Hej igen, Jakob. Dejligt at se dig. I måde. Sæt dig ned. Jamen, ja, dejligt at se dig. Jeg tænker, at vi bare er klar til at underskrive den her kontrakt. Det lyder som om, du kan få styr på det hele, og jeg er meget tryg ved at lægge det her i dine hænder. Så det tænker jeg bare, at vi gør. Jeg skal her først. Så det skal du også gå. Ja. Yep. Tak for det. Jakob har efterfølgende ringet rundt til leverandører og indgået aftaler. Han har også fået oprettet sin hjemmeside ved hjælp fra en ven. Jakob er i dag en succesfuld iværksætter og stifter af hjemmesiden jakobcykler.dk.